Hej med jer. I dag der vil jeg vise jer lidt om, hvordan I kan lave en opsats, som er 100% jeres egen. Og det eneste, I skal bruge til det, det er en skål. Jeg har købt et fad fra IKEA, og en skål fra IKEA omkring 50 og 7-12 kroner for den her. Og så skal I bruge en rest maling. Det her er så en farveprøve, jeg har fra Mal Godt af. Og der kan man jo bruge hvilken som helst farve, man lige har stående. Og så skal I bruge noget sand, men det kommer jeg lige til at vise jer, hvordan I gør det. Det første, I gør, det er egentlig at lime på bagsiden. Vi har været ude at investere i den her epoxylim. Vi spurgte dem nede i Hjem & Fix, hvad man lige skulle bruge til det, for at det ville klæbe ordentligt. Og hun anbefalte altså den her. Og så skal den bare tørre. Nu har opsatsen stået og tørt. Den har tørret i 10 minutters tid, tænker jeg. Den skal dog hærde lidt mere, før limen er helt hærdet igennem. Men du kan godt arbejde med den nu. Og så har vi blandet malingen. Og vi har valgt at bruge en svamp. En almindelig køkkensvamp til at dukke det på med. Fordi det giver lidt mere sådan rustik. Så det du egentlig kan gøre nu, det er at påføre. Gør det her også, så I kan se det. Hvad er det med det? Og give det et godt tyk lag, så den bliver mere sådan rustik og tyk i det. Det skal nok tørre i hvert fald, selvom det bliver tykt. Og så er det egentlig bare at påføre en masse maling. Og så er det ellers bare i gang.